I dette forsøg vil jeg undersøge sammenhængen mellem bølgelængder, snorens længde, snorens masse, resonansfrekvensen og hastigheden af stående bølger på en snor. Når en bølge sendes til stede, har den altid en bølgetop og en bølgedal. Længden fra bølgemidten, der hvor der dannes knudepunkter, til en bølgetop eller en bølgedal hedder en amplitude. Hvis en bølgedal går imod en bølgetop og de mødes, dannes der destruktiv interferens. Dette sker ved at de to lige store amplituder fra bølgetoppen og bølgedalen udligner hinanden. Så bølgens amplituder trækkes fra hinanden, og derved ender den med at have 0 amplituder ved udligningen. Modsat hvis en bølgetop møder en bølgetop eller en bølgedal en bølgedal, så forstærker de hinanden og danner konstruktiv interferens. Så bølgen bliver 2 amplituder høj eller lav. Efter de har mødt og udlignet eller forstærket hinanden, går de videre igennem hinanden, hvilket også er en af bølgernes egenskaber, nemlig at de kan gå igennem hinanden. På billedet kan vores opstilling til forsøget ses. Vi har en snor med en vis masse målt i gram per meter, som er koblet til en vibrationsgenerator, der videre er tilsluttet en funktionsgenerator. Den bestemmer, hvor mange hertz der skal tilføres til snoren. I den anden ende har vi snoren sat over en trisse og spændt et lod med en vis masse på. For at få snoren til at bølge, sendes der en vis mængde hertz fra funktionsgeneratoren til vibrationsgeneratoren, der så fører hertzen ud i snoren, der så er begyndt at bølge. Der vil altid minimum være 2 knudepunkter, nemlig i de ender, hvor snoren er spændt fast, og hvis man som på billedet f.eks. kører med 3 bølger, markeret med B, så vil der opstå 4 knudepunkter, som er markeret med K. Så den bølge, der ses på figuren, kaldes en stående bølge. Til dette forsøg skal vi lave 3 forskellige måleserier. På billedet kan resultaterne fra den første måleserie ses. I denne måleserie holdes snorens længde og loddets masse henholdsvis markeret med L og M konstant. Imens noteres de sammenhørende værdier af frekvens, antal buer og bølgelængde markeret med F, N og lambda. Længden på 1,29 meter og massen af loddet på 200 gram holdes som sagt konstante, og der foretages målinger med buer fra 2 til 7, undtagen den 6. Først udregnes bølgelængden markeret med lambda ved at gange længden med 2 og dividere resultatet med antal buer. Når bølgelængden er fundet, kan bølgernes hastighed beregnes. Den beregnes ved at gange bølgelængden med frekvensen, og ud kommer hastigheden i meter per sekund. Her er en graf for sammenhængen mellem tilførte hertz og antal buer fra den første måleserie. På y-aksen ses antal tilførte hertz, og på x-aksen antal buer. Her har jeg indtegnet en lineær funktion for målingerne, hvilket viser, at da x er 16,21, at der gennemsnitligt skal bruges 16,21 hertz til at lave en bue. I anden måleserie fastholder vi nu loddets masse samt antallet af buer, i stedet for at skifte hver gang. Jeg har valgt at bruge 3 buer og et lod med massen 100 gram. De sammenhørende værdier af snorens længde og frekvensen måles samtidig. Efter vi har lavet vores målinger, udregnes bølgelængden markeret med lambda, igen ved at gange snorens længde med 2, og derefter dividere med antal buer, der nu konstant er 3. Når vi har beregnet bølgelængden, findes bølgernes hastighed igen ved at gange bølgelængden med frekvensen, og ud kommer hastigheden i meter per sekund. Til denne måleserie har jeg lavet en graf over sammenhængen mellem snorens længde og antal tilførte hertz. På y-aksen ses antal tilførte hertz, og på x-aksen snorens længde målt i meter. Til dette har jeg indsat en lineær funktion for målingerne, hvilket viser, at x er minus 43,85. De minus 43,85x viser os, at der gennemsnitligt skal bruges 43,85 hertz til at lave 3 buer på 1 meter snor. I tredje måleserie er antallet af buer og loddets masse stadig konstante, men i stedet for 3 buer er der nu 2, imens loddets masse stadig er 100 gram. Der er kommet en tredje konstant på, hvilket er snorens længde målt i meter. Den er markeret med L og er 0,97 meter. Der måles nu de sammenhørende værdier, strengens masse per længde, markeret med my, og frekvensen. Snorens masse per længde har vi fra en tabelværdi. For at finde bølgelængden ganger vi igen snorens længde med 2, og derefter dividerer vi med antal bølger. I denne måleserie vil bølgelængden altid være konstant, da den udregnes ved at bruge 2 andre konstanter. Når vi kender bølgelængden, kan hastigheden igen findes. For at finde bølgernes hastighed ganger vi den konstante bølgelængde med frekvensen, og ud kommer hastigheden af bølgerne i meter per sekund. Til den tredje måleserie har jeg også lavet en graf med en indsat lineær funktion. På y-aksen ses bølgernes hastighed målt i meter per sekund, og på x-aksen snorens masse per længde målt i gram per meter. Grafen viser os sammenhængen mellem jo hurtigere hastigheden er, jo mindre er snorens masse per længde. Inden for musikken findes der også bølger. Tonerne fra en guitar opstår ved at man knipser strengen an, og derved sætter man nogle svingninger i gang på strengen. Disse svingninger bliver til bølger, der bevæger sig langs strengen.
Da strengen er bundet fast i begge ender og derved har et knudepunkt i hver ende, vil bølgerne blive returneret hver gang de når enden. Hvis svingningerne har en tilpas bølgelængde og bølgerne langs strengen svinger i takt, så får man en såkaldt resonanssvingning. Dette er sådan lyden fra en guitar opstår.